Som kursist har du adgang til Kompas Akademi. Det er et læringsakademi, hvor du har en lang række videoer liggende online, således at når du kommer hjem fra kursus og ikke lige kan huske de ting, du har lært, jamen så kan du gå ind og finde læringsvideoer omkring det faglige. Hvis du eksempelvis har deltaget på kurset RPA Practitioner, og du ved, at du på modul I lærte nogle ting, og du ikke lige kan huske, hvad det var, jamen så kan du gå ind på modul I. På modulet vil du finde en lang række små videoklip. Det er nogle fast loading videoer, så de kommer hurtigt op. Og her kan du gå ind, og hvis du eksempelvis gerne vil vide noget ekstra om, hvorledes robotten læser en PDF, jamen så kan du gå ind på den video, trykke på den, og op kommer der den tekniske forklaring til, hvordan det fungerede i praksis. Du kan blæse den op, så du kan se meget detaljeret, hvad det er, din lærer har lært jer på kurset.